Hej, Peter fra Friliv. Her med en lille kort video omkring Robens titaniumbrænder, den der hedder Firebug Støv Titanium. En lille sød brænder, hvor vi i videoen her kommer til at fortælle omkring de gode egenskaber, den har, og hvad du kan bruge den til, og hvad den måske er lige knap så god til. Følg med her. Brænderen leveres i en lille pose, og når vi åbner den, så kommer naturligvis brænderen ud. Den vejer kun 98 gram, så det er en af de letteste brændere på markedet. Og så har den hele 3470 watt, har de meget detaljeret opgivet til hos Rubens, og det er altså en ret kraftig brænder, vi har med at gøre. Den har en stabil flade, hvor du kan sætte en forholdsvis stor gryde, og så kan du selvfølgelig selv sætte brænderen stabilt på dit underlag. Brænderens gevind passer naturligvis på alt det forskellige gas, man kan købe rundt omkring i den vestlige verden, så du løber aldrig tør for gas. Skrues lidt på, og så styrer man ellers gassen herude på åbneren. Brænderen her er en sød lille sag. 98 gram, og så kan du varme vand eller lave mad ude i skoven, og det er altså ret fedt at kunne det, og have så lidt med. Men man får selvfølgelig ikke det hele. Og det du ikke får med i den her, det er jo for eksempel vindafskærmning. Det er jo ikke et stormkøkken. Så hvis du skal lave mad i meget hvor der er meget vind, så vil du formentlig opleve, at en del af varmen vil blæse væk. Så det er jo en af de ting, man skal overveje, når man køber en brænder som den her. Det var en video omkring den søde lille titaniumsbrænder fra Robens. Effektiv og let. Måske er det den rigtige brænder til dit eventyr, eller måske er det en anden brænder, der i virkeligheden passer bedre til dig. Kontakt os meget gerne, så vi kan rådgive dig omkring de rigtige brænder, der er på markedet, for vi kender langt de fleste af dem. Vi vil rigtig gerne hjælpe dig med at finde den rigtige brænder til dit eventyr. Husk, vi er her for at hjælpe dig.